I dag der er vi taget ud på en hjemsøgt kagemand i en hjemsøgt kælder, og der skal vi, mig og Jonas i dag, prøve at se om vi kan udforske og se om der er spøgelser her. Prøv at se noget i videoen, der er der masser af ting vi skal nå. Skal vi holde øje ved så? Halløj. Så er jeg klar, Jonas? Jeg er vildt klar på det her. Det bliver den vildeste video her på Girafvinderne kanalen. Og by the way, vi er tæt på 100.000 abonnenter, så det går vel dejligt, hvis du gerne abonnere. Så vi kan nå 100.000 abonnenter, så har vi nemlig har vi store overraskelser. Så ja, husk shit man, shit, shit, det var virkelig farligt. Shit, sådan shit.